vi skal stille med, men vi har jo ellen så mange kartofler, så... Gæst, de skal næbe i alt ting. Alt det, de siger, det skal næbe og sige. Jeg tror ikke bare, jeg kan sige til ham, at du er økolog, det er det bedste, og så retter han ind på det. Kjeld elsker sine dyr. De store heste er et kapitel for sig. Et stort kapitel. Ingen der vidste, hvor galt det skulle gå for os. Fordi det blev vi fuldstændig bedre. Ja, der gang vi har flest, der har vi 29. Og der gang vi rigtig bedækker og sådan noget, der var Jens sommer, der var faktisk oppe på 45 bælger. De kom fandme for hele Skandinavien. Det kunne jeg ikke sige. De kom fra Norge og Sverige og Sjælland. Og fordi de kunne ikke sige, så mange bælger nu en sted. Det var tilfældigt, at dag vi fik, det viste faktisk, det var en rigtig god hop. Og hun hedder Ditte. Det er faktisk en datter, og Ditte hedder det. Og der er vi helt tilbage i 97. Og da hun blev 3 år, der var hun til kåring, og hun blev så godt kåret, og det var helt fantastisk. Og så begyndte avlen jo så. Og ja, så startede eventyret jo så. Eller mareridt. Nej, det var ikke mareridt. Det var sgu eventyr. Det med i tung hest, eller belgisk hest. Ja, vi udstillede den længe. Men der var et ord på Jørgen Dysko, der havde vi skues bedst hængst, skues bedst skoldhop og skues bedst samling. Og en samling inden for det belgiske hest, så er de bøjet sammen på en række. Og så er det en mag i USA, der løber med dem. Imponerende syn, det vil jeg sige. Imponerende, og vi var jo selvfølgelig. Det er svært at slå sådan en samling. Det er så ensartet. De er jo alle sammen brunskimmel. De er jo meget ensartet. Altså, det var helt fantastisk. Kjeld har mange gode venner, takket være belgierne, både herhjemme og i Belgien og Holland. De har godt nok gavet mange leder. Jamen, der har også været dommer i Belgien, for fanden, ja. Men eventyret sluttede brat, da finanskrisen ramte i 2008. Altså lige pludselig, der kunne selv, vi kunne selv rundt til slagteren. Askel, altså sådan en lav hest til en slagter. Det er ikke dyr det hele. Køkkenhaven skal der også tænkes på, så vejboden kan blive fyldt op. Lige nu gælder det kartofler. Det er jo en korrekt kartoffellæge. Der er en og helt nyere dato, men det virker faktisk godt. Da jeg er faktisk så gammel, da jeg var til hest i tidernes morgen, men da vi fik den for mange år siden, der var den lavet til 3-punkt-ophæng til traktoren. Og det vi er sat nu, det er fantastisk røs og rise, som er slået på trum på. Det er jo, er det min mening, en af de bedre spiskartofler, man kan få. Klar? Ja. Kjeld har store ambitioner med sin køkkenhave. Der er pløjet og gjort ved. Nu skal der styr på rækker og bede. Det her, det er bede. Her kommer jo ingenting i sporer. Og så kommer det næste bede her. Så skulle jo være mere styr på. Det var i hvert fald det, de anbefalt op på naturbrug, og det har jeg tåret hjemme. Så det prøver vi. Det har da vældig succes. Så kan jeg jo også få bedre succes med. Der er lidt barrikader. Jamen, det er inden fremme for mig. Nej. Kjeld er ikke bange for at hente inspiration udefra, og Pia og Flemming fra Naturbruget i Tranum deler gerne ud af deres erfaringer. Der er mange måder at gøre tingene på, og vi gør det jo, som vi gør det. Og så kan Kjeld prøve at tage det bedste af det. Jeg har jo motto, det er, at vi er inde de første, men vi er de bedste. Anden sidste år, der blev jo nok lige, der kunne vi godt have brugt noget feberdu for at hæve jordtemperaturen. Ja, men der var også koldt forår. Det var rigtig koldt. Skal vi gå ned og se drivhusene lige, for så kan vi prøve at se, hvordan sådan en polytunnel den ser ud. Ja. Hvis vi kan bære en også vej. Jeg er faktisk lidt afskrækket ved plastik. Det er tændt jo på polykarbonat, men det her, det er plastik. Så det skal sættes rigtig op. Der skal lige være nogle stykker til. Det skal ikke kun lige være dig, Kirsten. Vi står bare på en træram. Ja, vi har bare sat en træram. Der har vi så lige sat nogle enkelte pæle ned og sådan. Det er simpelthen meget, ja, ukrudtsdu. Ja. Ja, men altså det er på tegnebrættet. Det har jo været nu. Det blev nok endelig i år, det er jo andet. Men jeg har været vildt fascineret i det polytunneldrivhus. Man har altid troet, det skulle være med polykarbonat, fordi at plastik, det vil blæse pommeren til os.
men det har jeg nok også fasongen til at afvise. Hvad Kjeld ikke ved, er, at Pia har en lille plan med ham. Han skal sådan tænke, at det er hans egen idé. Sådan, så man kan godt lige plante nogle frø hen ad vej. Men jeg tror ikke bare, at jeg kan sige til ham, at du er økolog, det er det bedste, og så retter han ind på det. Sådan tror jeg ikke, Kjeld han indrette. Det er ikke mit indtryk. Men stille og roligt, så kunne jeg være hen ad vejen. Så vi kan få nogle flere økologer her i Nord, fordi dem er der altså ikke mange af. Hjemme på Sønderlund står også to letbenede hopper med fornuftige gener. Så har vi så fået de her to følhopper, altså trav. Og det er så drægtigt og skal have føl her omkring 1. juli. Og i her løbskarriere, der løb hun lige knap 220.000 af. Men det er jo før en wifakke. Vi fik i første, da hun var følhop. Ja. Håbet og drømmen er, at afkommet kan gå hen og blive pengeværd. Ja, hvis det er jo 10.000, så får man 1.500 opdrætspenge. Altså, der er jo et beløb. Det er så vidt, at vi er slet ikke kommet endnu. Så om det er en pensionsopsparing, eller hvad det er, det er jo et tvivlsomt. Ja, du kunne løbe stærkt. Ja, det kunne du. Sådan. Ja, det var godt. Det der med bælgerne, der bare gik og siden det eventyr, det var slut. Det er jo sådan lidt træls, og så var jeg blevet lidt bedre end travhast ude i Vieste. Kjeld har forløbig avlet et føl, som blev solgt på auktion til en god pris. Ja, der blev solgt øvrigt til Sten Juhl. Det var der fjerde dyrest, så det var... Der var jo anden bilen, der kom hjem, for jeg sagde med armen sådan, men jeg måtte også have den på rette, fordi der var godt nok stolt. Det var fanden, der var godt nok stolt. Sønderlund ligger i et åbent og fladt landskab med perfekte landingsforhold for de mange fritlivende gæs. Der er satan med mon. Der er aldrig en eneste, der er her uden der naturoplevelse. De skraber jo nok, når de kommer op i luften. Og så var gæs. Så lægger de lige, så følger de lige med, hvor det foregår deroppe. Det er sådan set ret sjovt at se. Tre af Kjelds egne gæs har holdt flyttedag. Der var for meget uro i flokken. De per gæsier, de kunne rigtig tolerere hinanden. Så der blev en helt lille uro. Og det resulterer nok i, at vi fik alt for lidt ud over gæs sidste år. Så har vi valgt at flytte dem over på det her side af ejendommen i jord, sådan de kan se hinanden, og for dags skyld heller ikke høre hinanden. Og det er gas i ham der. Bliver du galt, når du kommer heraf? Gør du? Vil du snakke med? Ja, det er bare heraf. Nu er dem her jo ikke om at lave i nu. Det er de ejer, det er jo Tintin. Det er nye af, blevet hjemme. Hos Tintin og de to fruer. Bliver du galt, når du kommer heraf? Er foråret en smule længere fremme. Der er 5 i. Det er for 17. marts. Og det her, det er for 21. marts. Så nu forventer vi, at vi får mere ud over gas i jord. Og det er jo så vores elektrisk hønsenet, som er helt vildt med. Nu har jeg taget strømmen nu. Men så skal jeg nok lade med at røre ved. Og gas, de skal næbe i alting. Alt det, de siger, det skal næbe og sige. Så de begyndte jo at næbe i det her. Altså, det giver det virker fandme, det er der noget pis, det her. Så kom de op og næbe i dag, det gik vandret. Så kan jeg nok være, at de trak sig tilbage. Kjeld har som nævnt mange minder med belgierne, da et filmhold skulle bruge en stor hest, havnede de hos Kjeld. Og det var så Olga, der var med deroppe. Og så skulle Sonja Richter så trække med sammen med Peter Gansler. Og Sonja, det er jo den verdens største pige. Og så der her klumperen bælger, og hun var nok nok kun udtrykke i. Og det skulle selvfølgelig tages om og tages om, så... Men sådan er det. Det er nogen at dyre dem der. Jeg er da lige ved at tro, det er krondyr. Hun er ved. Er det rådyr? Ja, det er rådyren. Ja. Der har været besøg. I Tranum hos Pia og Flemming er der smagsprøver til dyrene. Ja, Sankt Hansurten, den er også i gang. Står her. Ja. Ved det fine, nogle her, de smager fantastisk.
og til Kjeld. Ja, nye skud her. Ja. Hvad synes du smager som? Den har jo næsten set, det er sådan lidt en radisesmag herinde. Jo, altså lidt skråstreget hjert måske, synes jeg også. Men sådan lige lidt drys der oven på æg. Hvis det er for pur løg. Ja. Er det her mit elskede feberdug? Ja, når jo er. Når ude hos sår. Ja. Plante eller sår. Ja, så lever det jo. Og så skal Kjeld høre om fiberduens fordele og, når ja, ulemper. Det er for at hæve jordtemperaturen. Så hæver vi også bierne med ukrudt. Ja, det er, ukrudt, det er, elsker fiberdug. Ja. Ja. Og så når vi tøs ukrudtet der, så det er det jo her, men så skal vi have ro igen. Ja. Og så skal vi have rejderens. Ja, og så lever vi på igen. Jeg lige en tur med hakken også, for at få helt gjort rent. Ja, det er insektnet. Der kommer jo en kålflue, der flyver der i maj måned. Så har vi det her på. Ja. Og det her, det er økologisk. Og jeg må også, det er konventionelt. Så vi må godt sprøjte med insekter. Men vi gør den, ja, det gør jo så, hvis det bliver fuldstændig ekstremt. Men vi vil helst være fri for, absolut helst fri for. Og derfor er det her jo et godt alternativ til det. Så er spørgsmålet, om Pia har fået Kjeld overbevist om, at han skal til at være økolog. Nej, det var hun ikke. Altså, jeg er ikke rigtig startet endnu, fordi han snakker jo hele tiden. Så jeg døjer egentlig sådan med lige at få ind under, sådan stille og roligt, men jeg har min egen plan. Det kommer. Det kommer. Det gør. Fordi der er jo ikke ret mange økologiske grøntsagsproducenter her i Nordjylland. Det kan godt være, så siger de, at vi sprøjter inde. Nej, men du har muligheden, hvis det er det. Du har haft et økologi-tjek, og det er inden for dine tiltalende. Men vi har så mange jordlodder og ejer. Og så skal de omlægge de jordlodder for at vi kan have dem som økologisk. Så længe Kjeld har jord, han lejer sig til, kan han ikke bare blive økolog. Men en ting ligger fast efter besøget. Kjeld skal til at bruge fiberdu. Og det var den fantastisk givet i form af det her. Jeg har fået mye ord. Det er hvor tulldryghusen, det er fibernetten, det er insektnetten, og det er, hvordan de klarer at gøre beden og sådan noget ting. Det er for et møg uger. De har jo kørespor, det er kyve. NASD, så er beden der. Jeg har jo pløjet, og jeg har både på kryds og tvært og syge, både i sø og i nø, og det er derude bare. Og så er den her kokos. Så skal planten have lov til at gro op og gå op i frø, og du røde og bede med. Grønblå farver. Ja, ja. Pas på tænderne. Det er sjovt. Er der en god plan, Kirsten? Nej, det er der ikke. Vi ved det ikke. Jeg er lidt målløs. Du har aldrig prøvet før. Nej. Og nu bliver den jo lettere og lettere. Ja, ja. Det er jo alligevel aldrig prøvet før. Så prøver vi. Så går vi over og øser på her. Det er jeg ikke. Sådan tit for bagsen er nemt. Det må jeg se. Så når vi får sår, så kan vi rulle den helt ud. Der er tingene alt med det bred. Eventyret med de belgiske heste begyndte med Ditte. Og vi skal lige høre, hvordan det gik til, da hun for øjnene af Kjeld og Kirsten faldt til jorden. Og så rejser Ditte sig sådan lidt op på forbinden og se på, og så rynsker hun til os. Og så går hun ned, og så er hun død. Og for fanden, men der er jo ikke kuldegysninger over. Det var akkurat ligesom, at hun vidste, det her det er slut. Og lige op til farvel til dem. Hun betød om mø, for hun blev 17 år. I 1960, der skrev formanden for Dansk Belgisk Hesteavl i årskrifter, at de danske belgavlere, de skulle være ganske rolige, for der ville altid blive i landbrug. For hvad skulle ellers trække rarerenserne og trumle, når de lærte redskaben. Ja. Jeg er kigget nu, hvis jeg var til i dag.